Jeg hedder Johannes, og jeg læser matematikøkonomi på 4. semester her på Aarhus Universitet. En af grundene til, at jeg valgte det, det er den her blanding med, at du... næsten ikke sige blanding, men det her med, at det hedder matematikøkonomi, hvor du egentlig... Uddannelsen bygger på et matematisk grundlag. Det fedeste ved det, det er egentlig, at du har... bygger hele din uddannelse op på, at du får en rigtig, rigtig, rigtig god forståelse inden for matematikken, som du så flytter over inden for de økonomiske felter, og derved kan løse nogle problemstillinger, som andre uddannelser måske ikke helt er, hvad kan man sige, egnet til, fordi de ikke har det her matematiske grundlag. Du får nogle redskaber med, som også bare er noget problemløsning, og en måde at gå til ting på, som er mega fed. Du har de her forelæsninger inden for de her tre kurser, som du som regel har på et halvår, hvor du har en professor, som gennemgår noget stof og noget teoretisk materiale, som du så senere hen benytter til at løse nogle opgaver i de her måske mere gymnasierelaterede rammer. Jeg får faglig sparring, mest når jeg er sammen med min studiegruppe. Det er når man går til sine medstuderende, det er når man spørger sine professorer i pauserne i forelæsningerne. Det er når du begynder at møde de ældre studerende, som man især gør her på matematikøkonomi, fordi vi ikke er en super stor uddannelse, så man begynder næsten at lære hinanden kryds og tværs allerede inden for det første år. Så ja, man bruger egentlig som medstuderende næsten lige til, altså, hvad du har lyst til, om det er faglig sparring, eller om det er social sparring, eller om det er til at komme ud og spille noget paddle eller hvad der. Så, og i det hele taget græde og grine sammen, når det er, at det går godt, og når det går svært, så man bruger dem jo lidt til det hele. Mit studieliv er karakteriseret af meget arbejde. Det er hårdt, især i de første år, med den måde, som man går fra gymnasiet til her på matematik, og du bruger meget tid på at læse op, på at følge med i de kurser. Du bruger en del tid på studiet, men at det også er et sted, hvor at når det bliver hårdt, så kan du få hjælp. Men det er karakteriseret af som regel lidt hårdt arbejde, men også sjov at lave ved siden af, når tiden er til. Jeg drømmer om at bruge matematik og økonomi til at kunne vælge et sted, hvor det er, at jeg synes, at jeg kan gøre en forskel. Det kan jo godt være, at det ikke er dig, der løser klimaproblemerne, men så kan du måske vælge at arbejde i et firma, som er dem, der løser klimaproblemerne. Så du har egentlig muligheder for at måske direkte, men indirekte bidrage til de steder, hvor du synes, at det er dem, der gør noget godt for verden. Og det er lidt det, jeg håber på at kunne med tiden have friheden til at vælge til, hvad jeg synes, der er spændende.